Det er sket rigtig mange gange de sidste par årtier, at vi har sagt Opel er tilbage med fede biler. Men så viser det sig, at det er egentlig ikke de fedeste biler, der kommer ud. En Signia, ja, ganske okay, og så har der været Grandland X, og også sådan en okay bil. Crossland X, bare ikke helt en god bil. Nu står jeg her med den helt nye Mokka, og det her, det skal igen få vendt Opel rundt til at lave fede biler, som vi gerne vil have, og ikke nogen, vi bare skal have, fordi de er billige. Den nye Mokka, den er helt anderledes end den gamle. Den gamle, den var rummelig, den var rimelig stor, den var kluntet i det. Den her, det er en mere sportslig, ikke helt så rummelig bil. En bil, du altså gerne skulle vil have, fordi den ser fed ud. Mokka viser Opels nye designsprog med det her visir, som de kalder det. Og det er faktisk uanset, om det sidder på elbilen, som er den her, eller på udgaverne med benzin eller diesel. Der er simpelthen lukket af på grillen op, og den går direkte over i lygteren. Det er et ret fedt design, vil jeg sige. Og så den sorte motor, den kan man mene om, hvad man vil. Men så heroppe, når man sidder inde bag rattet, så ser man den her stribe, som sådan en powerball, som amerikanerne kalder det. Altså sådan en løftet stribe, der giver indtrykket af kræfter. Så den ser jo ret fed ud, den her. Og du bliver nok ikke overrasket, når jeg siger, at den her selvfølgelig er lavet på samme platform som Peugeot 2008 og et hav af andre biler efterhånden fra den store Stellantis-koncern, som Opel er medlem af. Nej, det er helt sikkert ikke for pladsen, du skal købe Mokka i, fordi det er en forholdsvis trang bil det her. Hvis du vil have en Opel i den her klasse med noget plads, så må du jo over i Crossland. Klart ringere bil, må jeg jo så bare sige. Og vil du have den fede bil, og kan du nøjes med pladsen til to og måske til nød fire og et lille bagagerum, så er det klart den her, du skal vælge. Fordi den har et fedt layout herinde med to digitale enheder her. Altså en stor skærm til instrumenteringen og en flot touchscreen her. Og så bare et lidt mere fikst miljø, end vi er vant til fra Opel. Ikke fordi materialerne er noget at råbe hurra for sådan generelt set, men der er nogle rigtig fine indlæg her omkring. Og jeg føler bare sådan lidt cockpit-lækkerhed herinde. Og det gælder altså uanset, om det er den elektriske udgave, jeg sidder i her, eller om det er en af udgaverne med benzin- eller dieselmotor. Og der er altså et okay udvalg, blandt andet en 1,2 liters benzinmotor med 130 hestekræfter, automatgearkasse og en enkelt diesel. Og så er der altså den her elektrificeret udgave med 136 hestekræfter. I dag bliver det kun til en forholdsvis kort tur i den nye Mokka, og jeg sidder altså her i den elektriske udgave, som er den, jeg tager den korteste tur i. Fordi jeg vil koncentrere mig om benzinudgaven med 130 hestekræfter, som jeg skal over i om lidt. Jeg har godt med kræfter i den her, især hvis jeg sætter den over i sport, så får jeg de samme fulde 136 hestekræfter. Det tapper så også en lille smule på rækkevidden, når jeg sætter den i sport. Men det føles som en ret tung bil, og det gør det jo på grund af batterierne. Og det giver også en lidt hård affjedring, fordi det skal jo afstemmes i forhold til det. Og jeg forestiller mig allerede nu, at benzinbilen den måske er lidt mere harmonisk i affjedring. Men det vil jo selvfølgelig vise sig, når jeg kommer over i den anden. Udenbart et rigtig fint indtryk af elbilen. Affjedringen er klart mest harmonisk ude på motorvejen, hvor den får lov at falde til ro, mens den i bytrafik og herude på langsomkørende landeveje måske er lige rigeligt stiv i den, netop på grund af vægten, der skal kompenseres for. Så nu er jeg så over i den benzindrevne udgave. Nu er jeg så kommet over i det, jeg vil kalde topudgaven, i hvert fald med benzinmotor, og det er jo altså en 1,2 liters 3-cylindret motor med 130 hestekræfter og et 8-trins automatgear. Og jeg må jo bare sige, at det ændrer jo fuldstændig bilens karakter. For vil man have det mest køreglade, man kan få i Mokka, jamen så er der ingen tvivl om, så skal man efterlade elbilen. Fordi mens drivlinjen jo er sjov og rigtig fin, og man har den komfort og luksus, der følger med at have en elektrisk motor, jamen så gør det jo så også bilen markant tungere, og altså skaber en affjedring, som måske ikke altid er i ro, og bestemt også får bilen til at krænge mere ude på landevejen. Så her i benzinbilen, så har jeg altså mere liv i styretøjet, og jeg har et bedre vejgreb, fordi kiloene spiller ikke på samme måde imod herover. Og jeg har stadig masser af kræfter med mine 130 hestekræfter i den her forholdsvis lette lille bil, fordi Mokka er jo altså blevet markant mindre, end den var i den gamle model, faktisk en hel del centimeter. Og som jeg sagde, det er altså ikke for plads, du skal købe den her. Det er primært for designet, fordi du synes, den ser godt ud, og du synes, det er en lækker bil. Og det er det jo altså med det her interiør, som er en klar opgradering i forhold til modeller som den nyeste Corsa. Så den kører rigtig fint, den her. Jeg har et super godt første indtryk
af den her benzinudgave, også præcis som jeg havde elbilen, men altså en markant forskel i oplevelsen, både støjmæssigt, som trækker ned her i benzinbilen, men køreegenskaber, som trækker op. Så er der priserne 215.000 for en 1,2 liters med 100 hestekræfter og manuel gearkasse. Og det inkluderer faktisk ret meget udstyr, som blandt andet LED-lygter, alufælge, aircondition, digital instrumentering, 7-tommer touchscreen og en helt masse andre ting. Så det er ikke fordi, man behøver at udstyre sin basis Mokka med ret meget mere end det. Det er ikke fordi, det så er ret meget dyrere at stige op af med mere udstyr eller en stærkere motor. Men basismodellen lyder faktisk til at kunne gøre det ret godt. Nu har jeg jo ikke prøvet den. Men som fornemmer det, så vil den 100 hestes med et tilpas udstyr kunne gøre det rigtig godt for mange danskere. Så mit første indtryk, det er, at det her det er et fremskridt for Opel. Det er så et tilbageskridt i forhold til rummelighed og praktiske egenskaber, fordi så er vi nede i, at det her er en to-personers bil, eller til nød en 2+2, som man vil kalde det. Altså, hvor du ikke har to voksne på bagsædet ret lang tid ad gangen, og måske heller ikke børn, fordi de vil have svært ved at kigge ud over de høje sider. Men alligevel vil jeg kalde det her et fremskridt for Opel, som er til at mærke. Og jeg tror, Mokka kan blive en rigtig pæn succes her i Danmark i B-SUV-segmentet.